Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Windgrave. I dag ved jeg ikke rigtig, hvad vi skal lave, men vi er stadigvæk Warrior-klassen. Og i sidste episode, der var der den der lille bug, at man kunne tage på den anden klasse, og så kom det her til. Og den brugte vi altså til vores... vi brugte det i hvert fald, så vi fik en legendarisk ting, som skader 12 til 19 i level 7, og vi har givet den 3 ting, så vi har givet den bonus til spell damage, og vi har givet den lifesteal, så den er rigtig god, og vi har en masse ting. Skal vi bruge en af de her red powder på den? Giver den fire. Så, nu er den fire aspect. Kan I se det? Og det er præcis. Så var det lidt. Jeg har ikke, slet ikke været inde siden sidst, så vi er stadig i den her by. Slet ikke kunne tro, vi kom til. Der er en quest her, vi kan tage, hvis vi vil. Som hedder Underwater. Jeg tror, den kender jeg godt, så den klarer jeg på den anden, men vi kan lige gå derhen, så det er minus 540 og minus 2000 kroner. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er, at det er... Men lige, hvor er den her? Det her, vi kom her. Og jeg viste jer i sidste episode, der viste jeg også den, at man kunne komme hen til en bank. Jeg viste jer faktisk det helt, for vi startede først sidste episode. Så vi skal bare tilbage her. Vi kan lige tjekke ud af det her sted der. Jeg kan faktisk ikke huske det. Nej, der er ingenting her. Der er en quest. Han er åbenbart quest, men han siger bare, hvis I ved, hvad ham der er, så må I godt fortælle mig det. Hvad? Der er apples. Hvad er det her nu? Det her, det der. Det er noget hyggeligt. Det er sådan, jeg har aldrig været. Det er så ud af engang. Jeg vidste det engang findes. Og det er rimeligt, man får æble. Var det det? Det æble er rigtig stærk. Men lad os komme ud herfra. Ja, stærk. Jeg tror, det er den her, som vi gør det. Han er ret svær. Der er en kiste. Det hjælper rigtig meget. Nå, men det er den her vej, vi skal få komme til den næste mission. En ting, jeg faktisk ikke vidste. Skal vi gå herned? Ja, jeg tror, vi går herned. Det var en kig. Det er lidt stik. Her er en bukser, så den er god. Nu har vi endnu mere. Skal du til. Det er så mærkeligt. Vi har fået en mission. Skal vi klare den mission? Vi får meget spil. Det er også mange zombier. Vi har 5 minutter til at dræbe helt mange zombier. Skal vi prøve? Det skal vi være fedt. Så vi går lige hurtigt her tilbage, fordi her er der en masse zombier. Vi skal bare på, vi ikke dør. Det er den eneste, jeg ikke kan gøre. Det er det.
kan vi nå level 13, når vi kun er i level 9. Nu virker det umuligt godt, at vi overhovedet kan nå det, så jeg tror vi tager en god gang. Wow. Samle det lidt. Wow, lidt. Nå, det er fantastisk. Midt til det, men så får jeg en charge. Det kan faktisk ikke. Det var faktisk den her underwater, hvor kan jeg fortælle jer, at man kunne jeg skulle bruge den der vand der. Det er faktisk til den her. I her æbler. Og nu den der. Jeg tror lige snupper den form. Kanskje der ikke noget i den. Vi fik endelig en jetplate. Og den er fin også. Det er lidt lag. Jeg kommer til at tage et screenshot. Men den her, den kan vi bruge, hvis vi skal sælge den. Og det her, det kan vi også sælge. Den her vi skal bruge, vi skal ikke bruge den her. Jeg ved faktisk ikke om den der Bobs tier, og man kan bruge den til noget. Den kan vi søge med det rigtige look. Ikke hver eneste gang. Det er meget fedt. Som jeg har spawner. Kom her, zombier. Jeg har faktisk også, som I så der, så var der livestream på den her. Hvis I ikke ved, hvad det betyder, så betyder det, at når man slår den, så har jeg en chance for at få liv af det. Vi kan ikke nå det. Jeg tror ikke, vi kan nå det. Hvad mindre vi spawner alle sammen? Den her mission var meget svær. Man skal finde en masse zombier. Vi vil ikke nå det. Vi er kun halvvejs. Vi har brugt 4 minutter. Det er meget XP, men det er mit bil. Det er det, der tæller. Jeg må gange 10 år. Jeg har ikke one-hitter dem. Hvad? Fik jeg ikke nogen løb der? Hvorfor der kommer ud? Man skal dræbes. Man skal dræbe med speciale. Jeg har ikke lige set det, så jeg har ikke lige. Det var kun dem, der hedder zombie.
Altså, man kan udinformere det, så bliver det faktisk noget. Man kan faktisk sælge røde kød for det, men bone det får man for, som i nok, altså det her, der får man bone fra lidt. Lige træne det her, så er det næsten I kan også se det her sted, det vil være godt at gøre. Det er også nogle gange, så synes jeg, altså de andre, de var jo en summe, de var jo en ret summe, de er ikke sådan lidt nogle gange, det er ikke rigtig. Men det er fordi, de kan ikke, hvis de nu lige har glemt den summe type. Hvis nu lige har glemt en zombie-type, så kan det godt være. Så det er jo, det gør det jo ikke med. Man kan faktisk ikke, i hvert fald hvad jeg ved, så kan man ikke bruge de der hvad? Næste. Den må vi stærke ind. Og så fik vi en ting ud selv. Se, det her, The Tree Village, der har jeg været inde. Når man vinder den første boss, så får man en nøgle til den næste boss. Den første boss, det er et skelet. Den har jeg allerede klaret. Den kan jeg klare af nu. Jeg skal bare lige derhen, og så kan vi også klare den der anden mission. Så vil det der, det er så fint, men det bare mig. Så sådan den er godt. Se, nu har vi fået en ny spil. Vi har fået en ny spil. Den hedder Charge. Charge will make you run quick. Okay, så vi skal gøre sådan her. Vi nu tænker, jeg ved, at vi vil klare det her. Så har vi også jo fået det her. Det her. Nu er jeg i 15 her, så synes jeg også det er godt nok. Nu skal vi træne vores. Den her, den er faktisk rigtig. Skal have damage, eller den vi tager halvt så. Den skal jeg også leve til. Så nu tager vi bare strength og density sådan lige op. Prøv at se hvor meget XP det faktisk giver. Det er det der. Altså, det her, det er jo meget godt at komme lidt op. Det bliver meget svært. Det var ham her, som var hans bror. Jeg sidder lige. Altså, ham her, det er også en, man kan købe nøgler i. Jeg kan købe den her skeleton key. Nå, jeg kan købe den der spider key, som vi så i kisten. Det er den, jeg var inde ved. Og ja, det var den, som jeg ikke vidste, hvor var henne. Jeg har så godt nok lige fundet ud af, at der stod på den, hvor det var. Men det havde jeg bare helt slet ikke set. Og der er kister over det hele. Det er ham der med Battles. Duel. Vil den duel?
skal vi lige se for første gang, hvordan det ser ud. De spammer lige lidt. Pas på, jeg redder dig. Se, det er jo den her fail. Det er sådan, så bliver han usynlig. Og så kan man ikke slå zombier, så kan man kun slå hinanden. Og han er så en wizard, så han har en 40. Kom her. Vi har så ild, så jeg har den 40. Yes! Vi vandt duellen. Det er det, Mr. Maggie has won the duel. Han dør faktisk ikke, eller mister de der soul points i dueller. Så det er en god ting, men jeg får ikke mit liv tilbage, som du kan se der. Det er sådan lidt træls. Han får sit liv helt fuldt op. Okay. For at kunne klare den der underwater quest. Så skal vi faktisk have noget. Jeg kan huske, at jeg sagde det her sted, hvor der var zombie gris. Ja, det har vi sådan noget. Ham der, han står rimelig langt væk fra hinanden. Det er ret fedt, hvis han slår op. Han kommer. De her, de er så godt. Kom med, kom ud! Det er målskyld i livet der. Nå. Vi fik ikke mindst dem, selvom vi døde. Jeg havde ikke en helt bog på mig. Jeg skal faktisk kun bruge en. Og jeg er ikke rigtig. Den tolvte ting er, at man kan ikke sælge alle dem her i den her by. I hvert fald ikke, hvad jeg ved af. Hvis I ved det, så må I godt sige det. Okay. Så nu skal vi i hvert fald den her vej. Det her sted herinde ligger også. Det er sådan training, som I kan se der. Det forstår jeg ikke rigtigt. Det her, det er boost. Hvis man er boost, så kan man gå her og bare skyde, hvis man er bare træne. Hvis man er warrior, som jeg er, så kan man gå her. Og det er det som er stedet, så kan man træne på kur. Der er faktisk ikke en for mage, af hvad jeg ved, så jeg kan bare sådan hop. Ja, træningsstøv, det er helt klart en træningsstøv, hvor ikke levende menneske. Helt klart træningsstøv, hvor ikke levende menneske. Ja. Yeah. Vi trænede så meget på træningsstøv. Så den der er klar for at klare den der kop. Så skal vi jo ham. Men så siger den det der. Det er hvis man har brugt for meget. Okay, nu har vi den her skeleton key. Er den egentlig vi har? Så, godt. For ellers vil jeg have græs. Nej. Zombie Archer. Det her det er så den første båd. Og der er en på sofa. Og lidt træn. Så holder den her. De her hungerbogen. Jeg tror ikke, at det er så brug for. Men okay, det samme her. This is, you have access to the dungeon. This time only. Så skal man gå herop. Og så skal man hoppe herned. Så bruger man herned. Det er den. Så siger den. Det her, det forstår jeg så ikke. Det her parkour-challenge. Så er der sådan en masse af de her mærkelige ting. Det forstår jeg ikke. Det er parkour-challenge, så skal man sådan. Jeg ved ikke, om man ikke følge vandet. Ikke spørge en anden, der ved det.
puzzle challenge. Fighting challenge. Det forstår jeg så ikke, fordi det siger, at det er lige, men jeg kan jo dræbe på et hul. Så jeg tror, jeg vil se det her. Kom her sammen. Kom her sammen. Kom her sammen. Det er også mig. Jeg ved faktisk, at man starter den her. Lad os komme videre. Okay. Det er faktisk meget nemt. Så siger han det her. Day roll. I'm ready. Hopefully the other cell is. Så skal man bare kaste der. Og så skal man gå herop. Herop. Så ja. Vi går herop. Og så der. Så går man herned, og så er det noget. Det kan være, at vi kan klare bossen sammen om her. Vi kan ikke løber. Og jeg tror, man skal. Nej, vi prøver den her. Så igen er der jo i gang. Og der er så også sådan en som eller magiker, så han kan teleportere, men jeg klarer den bare på det der. Jeg kender også bare det der håb. Så er vi over her. Der er så rotter her. Så står sådan Fighting Challenge. Det skal man bare ned her. Og hvis I tænker, at jeg hacker, fordi jeg ikke dør at falde ned, det er altså bare en del af serveren. Men jeg tror hvis... Jo, man skal vist bare gå ind her. Og så kan man gå op her. Så kan gå rundt den her vej. Vi skal faktisk helt derop. Men det er ikke... Jeg kender vejen, fordi jeg har været allerede. Så skulle vi vist... Ja, følge ham her. Den er Archer. Man kan faktisk lave et party. Det er party. Create. Og så skråstreg party. Right. Og så siger vi komme i, og så siger vi Roblox. Men så i hvert fald er bossen. Det er så stadig forkert. F er nej, det ved jeg ikke. Den er så god. Okay, kom så. Hvor vi er. Så kommer bossen. Han i midten. Easy. Så lige den stille. Jeg går et level op. 2 skill points. Ny mission, fordi jeg går level op. Og så siger den: Good job, you completed the skeleton dungeon. Og det fik jeg endnu mere. Så fik jeg plus 6
Failing. Og så vi kan spider kit. Det er så den her. Og den synes jeg så vi skal ud og spider. Okay, så den skal jeg. Han ved åbenbart, så det har jeg så ikke set. Vi har lavet det perfekte team lige her. Og så bliver det bedste hul. Åh, det her. What? Nej, det kan det umuligt være. Her har jeg været. Det kan det umuligt være. Og så er det den er bare vist ikke. Eller hvem har så været noget der vil sætte i et. Nu er det koordinaterne. Det var en forkert vej. Den her vej. Den her vej. Så, nå, men jeg tror, vi må til det her i næste episode. Vi fik måske ikke lavet så meget. Men det kan vi da lave. Jeg vil give mig... Eller nej, vi tager lige den her. Så begiver vi os lige herude. Okay. Den her vej skal vi. Okay, så skal det var 8, 1, 8, 1, 8, 2, 1. Nok komme derhen på et tidspunkt. Det kommer til at blive en lang tur. Jeg håber, det er
så bruger man jo hunger, som er mana points i det her spil. Så måske man ikke så godt kan løbe, så det er enten løb hele tiden, eller så det bruger, hvis jeg står stille og går, så kommer den der. Men når jeg løber, så tror jeg ikke, at den kommer op. Måske en smule, men... Der er en mission. Hvad er det? Er det den samme? Ja, det er den der trold, som der ikke gør ting. Synes jeg, det er en ting, at de hjælper. Er det her Spider Dungeon? Could this be the Spider Dungeon? What is down there? Jeg håber ikke, det er Spider Dungeon, fordi det her sted, det kan jeg huske. What the? Det er bare. Den siger det ikke er her, så jeg vil ved med at gå. Nu over den her barke mysterie. Jeg har prøvet at kigge ned i det der vand, men jeg kunne nærmest ikke. Jeg kunne bare ikke finde ud af at finde det. Okay. Så vi går lige ind på 1-8-2 eller noget. Så vi skal ind den vej. Det. Så er vi næsten fremme. Jeg håber det er der den starter, fordi altså jeg har ingen anelse om hvor vi er, men hvis jeg bare så for mig. Er det her Spider Dungeon? Jeg tror også det er Spider Dungeon level 18. Vi har gået i vej. Nu er det let's do this. Nå, men vi ses i næste episode. Jeg kan måske træne lidt i. Nej, jeg tror jeg vil bare. Vi fortsætter næste episode. Hej hej.